Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen til eksamen i Fortnite. Så der håber jeg, at jeg har fulgt med i lektionerne, og så kan svare rigtigt på alt. Det er noget med, at det skulle være noget... jeg ved ikke, om man skal mappe af. Jeg ved ikke, om man skal vælge forskellige veje. Jeg tror, vi overlever. Men noget med, at der skulle være nogle spørgsmål, så skulle man også klare nogle sådan nogle levels, sådan noget different minigame, et eller andet, stod der. Ja, jeg kan egentlig bare starte. Jeg skal ikke den grund til at stå og vente. Og når kom creative mode til? Ja, var det ikke i sæson? Det er ikke 10, det er 7 eller 8. Jeg tror det var 7, for jeg er ret på, at vi lavede spillet en minigame med fly. Wait, what? Super. Nå, okay, så man skal vælge den rigtig. Okay. Ja, eller hvad? Nej, okay. Er det bare helt... Hvis det så er den her... Hvis den så også forsvinder. Okay. Han vidste præcis, hvad jeg havde tænkt mig at lave. Det... Ja, super. Okay, så der er både... Ja, så man kan se, at der er nogle levels her. Jamen altså. Ja, og hop. Sådan der. Yes, super. Hvis jeg siger hvad... Jeg kan se, hvad jeg laver. Ej, det er jo slet... Ej, hvad er det her for noget? Hvad er det her? Ej, det er jeg ked af, at I skal sidde og kigge på det her, fordi... Ej! Den gik af, ikke? Jo. Ej, det var... Ui, okay. Okay, så det er først nu, jeg finder ud af, at jeg har været rigtigt. Åh, shit. Okay. Skal så gå hen? Hun har jo stoppet for den her early access. Eller tidlig adgang. Det var jo sent. Oh my god. Ja, det kan jo stå meget sent. Hvor er det? Jeg skal til at klare en masse levels, det er ikke rigtigt. Det var efter det der i hvert fald. Så det var i hvert fald... Var det sådan et? Men der var et eller andet, man fik et eller andet for, det gjorde man ikke. Nej, det gjorde man ikke. Okay, jeg tager den her. Okay, nu skal jeg igen. Wait. Nå, han må ikke se mig. Jeg må ikke kigge på ham der. Nej, wait, what? Det skal sådan her, uden han ser mig. Eller, jeg må ikke kigge ham i øjnene, så det skal sådan her. Okay. Og så jeg kan ud fra, hvis det ikke er rigtigt, så skal jeg gøre det igen. Er der noget? Er ham, der må ikke se på. Okay, vi gør sådan her. Hvis det ikke er den her, der er svaret, så er det den anden. Jeg er ret sikker på. Men hvad skal jeg så vælge svaret igen nu, eller? Nej, jeg er forrest til, at jeg skal klare den. Okay. Ja, nu kan jeg ikke se, hvad jeg skal. Okay, jeg går ud fra, at det er bare traps alle sammen. Jeg håber ikke, jeg skal hoppe på et eller andet tidspunkt, for så kan jeg ikke se, at jeg skal hoppe over noget. Nej! Så er det sådan en... What? Nej. Oh my god. Ej, det er ikke fedt, det der, synes jeg. Okay, så her må jeg godt kigge op, gå ud fra. Gik højt og hoppe. Og hvis der er et eller andet her, så synes jeg, det er træl. Nå, der er checkpoint. Okay. Okay, men hvad skal jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Den der må jeg kigge på for. Hvis der er en trap over loftet eller sådan noget. Der er en, der kigger på mig der. Det må han ikke. Jeg er snart færdig nu. Jeg kan ikke bruge mappet. Se mig. Er jeg oppe her? Ikke, okay, jeg kan faktisk ikke bruge mappet overhovedet. Jeg har ingen idé om det er rigtig vej. Det. Ja. Det er det. Jeg står den her vej, med pilen, ind i væggen. Jeg er ude fra, at jeg skal op, så. Wait, what? Nå, okay, så man skal... Okay. Så uanset, om man spiller rigtigt eller forkert, så... Kan jeg kigge på dig? Det kan jeg godt. Så går det nok. Okay. Okay, det var en til to, jeg sad imellem. Ja. Okay. Jeg vidste godt, det ikke var sæson 10. Så indtil videre har jeg en rigtig, en forkert. Det er jo ikke optimalt. Oha, okay. Mange køretøjer har der været i alt i Fortnite. Og så skal vi tænke os om. Okay, så der er i hvert fald shopping cart, og så kom de der golfvogne. Der har været normale biler. Der har været fly. Der har været brutes. Der har været driftboards. Så er det på 6. Der har været... Rod crashers. Hvis den er lavet nu, så er det også UFO, og så er vi på 8.
Hvad har jeg glemt? Ballers, det er 9. Har der været andet? En kanon? Er det ikke også en virkel? Okay, så jeg ved, om svaret er rigtigt, når jeg kommer op. Hvad er det her for noget? Jeg er bare blevet mega lille, eller hvad? Og der kommer zombie også. Ah, det er fedt nok. Okay, super. Så. Og der er også death barriers. Jeg kan ikke hoppe der. Wait. Og interessant igen. Okay. Og så skal sådan her. Og så kan jeg op her, eller hvad? Oh, de går bare damage. Okay, super. Au, okay. Nej. Åh, oh, nej. Det var stress. Nej. Det kan vi ikke lide. Nej. Nej, det er jo ikke sjovt, det her. Hvor skal jeg hen herop? Nej! Ej, dog! Okay, så bliver nakket mig lige. Jeg skal have fuld liv. Egentlig, hvor de er hen. Jeg hopper jo bare. Og så ser vi, hvad der sker. Ja, igen. Der er blevet ramt af den. Okay, jeg skal op på bamsen. Okay, det var rigtigt. Okay, super. Jeg kan finde ud til at huske og alt muligt. Okay. Så 2-1. 2-1. Hvornår var det første Fortnite-event? Det var i sæson 3. Launchen. Med den der, fra den der base der. Hvor Saki han sad fast i 3. Jeg husker, det synes jeg var sjovt. Okay, Hvad skal jeg bare køre? Okay. Au, for søren, det gjorde ondt, det der. Det er 20.000 damage. Den havde nok ikke overlevet, så hvad? What? Lidt til at kontrollere ned ad bakke, det her. Ja. Yeah. Og det fik gik i stykker og begyndte at brænde. Ja. Yeah. Nej. Okay, så, altså, man kan sige, jo flere gange dør, jo nemmere bliver det jo, fordi de spawner ikke igen, det der. Men holy shit. Vi sparer ud den her side, så. Uden at ramme. Okay, jeg ved godt, jeg virker jo ret dårlig her, men altså det kan du ikke kontrollere på samme måde. Det er jo pissehamrende svært, faktisk. Jeg kan ikke stoppe nogen på nogen måde. Så, hop ud. Må man ikke. Pis. Det er måske så fornemt, så. Altså, hele banen var fyldt op på den, der jeg startede med. Nu er der 6 stykker tilbage. Okay, jeg skal bare lige imellem. Ej, lad nu være. Jeg bremser nu. Nu er vi bremset. Så lige ud her. Fuld fart. Det kan vi godt. Det kan vi ikke. Og det kan vi godt. Leave. Det er... Altså, nu var en clear. Okay. Altså, man kunne tage den meget stille og roligt, så det var nemt. Men det var ikke sjovt. Og nu skal vi bare... Nej, jeg skal ikke ramme den der også. Easy. Okay, nu. Ja. Hvad var spørgsmålet overhovedet? Og det første event. Yes, jeg er ikke. Ja. 3-1. Ja. Det var det første limited time game mode i Fortnite. Det vil sige solid gold. Åh. 50-50. Kom det ikke først senere? Solid gold har været der længe. Solid gold, det kan jeg mærke. Okay. Inventory. Der har jeg jo så miniskud. Øste mig. Nå, på den måde. Kæft, det er smart. Okay, jeg forstår den godt. Så nu er det lille. Nu er det kun lille våben, men sorry. Ah, jeg fatter den. Så skal jeg over på noget guld. Og jeg kan også gå nå den næste guld, det kan jeg mærke. Ja. Fast. Og der skal stadig dodge sådan nogle der også. Det er ikke så sjovt. Okay. Nej. Grøn. Den her grønne herovre, den kan vi nå. Vi kan også nå den næste. Jeg kan næsten. Så der bliver for grådig. Guld. Fuck. Guld. Det kan man ikke. Løb. Den her er god. Den er rigtig god. Jeg synes ikke, de skal være det. Jeg synes, det gør det meget sværere, end det behøver at være det her.
Hvorfor hopper jeg? Jeg skal bare tage stille og roligt. Jamen altså, det er jo så nemt, for jeg kan bare ikke... Jo, den er. Jeg skal bare tage stille og roligt nu. Hopper vi faktisk videre, fordi sådan er vi. Åh, shit! Blå igen. Okay. Nu skal vi stå her, og skal vi huske at holde øje for alle sider. Men nu er der nogen, der er rigtig hurtigt. Det er jo ikke fedt, det her. Den der, ja. Så nu har jeg grå. Så skal I jo skift. Minigame, du virker ikke. Ej, hvad? Så der, hvor jeg faktisk kan klare det. Det er muligt for at klare den der. Så siger minigamet, nope. Det var nok et nej. Så der er vi helt lavere. Ikke noget bagfra, vel? Nu skal den ikke snyde mig igen. Åh, nej. Op. Op. Kommer noget bag mig nu, eller... Hvor kommer noget der? Løbe. Den blå herover, kan jeg mærke. Ja. Det er min. Og nu skal I ikke skamme igen. Det gider jeg ikke. Not again. Blå igen. Man kan ikke bare løbe hele vejen nu, please. Jo, perfekt. Og det er 50-50. Det er jo synes jeg, der er træls, det er. Så er der 3-2. Det er jo, altså, det er jo stadig over 50%. Så jeg tænker, det er jo... Det er vel okay. Hvor meget er den maksimale antal guldbarer, du kan holde? Det er et træls spørgsmål, det her. Fordi man kunne først holde 10, så kan man holde 5. Og nu har jeg kun 3, eller sådan noget. Så jeg ved ikke, hvor meget man kan holde. Jeg har ikke nået max. Men jeg tror ikke, de har sat den op igen, for jeg skal også sætte den ned og sætte den op. Så hvis det ikke er 5 nu... Nej, find a way. Ja. Yeah. Ja, yeah. Okay, nå, parkour. Yes, super, okay. Yep. Hvorfor spawner den der? Nej! Okay, igen. Lad nu her. Man kan sige, hvis jeg så er forkert, så er det jo stadig 50%. Lad nu her. Lige nu har jeg 60. Og alt... Altså, man sådan... Lad nu være. Ej, hvor er det dårligt. Det, jeg husker fra folkeskolen i hvert fald, det var da, at man bare skulle have 0-2. Så var det fint. Så på, man skulle ikke mere. Hvad er dem her for noget? Det. Er det et checkpoint, eller er det bare for at vise vej, man skal? Jeg håber, det er et checkpoint, det der. Jeg kunne til at teste. Åh, shit. Det kunne have gået rigtig galt, det der. Holy shit. Okay. Der er en trap her, vel? Ikke nak mig nu. Er det... Okay, så er man mapmaker. Han er faktisk lidt... Han er blevet lidt træls, synes jeg. Hvor skal jeg så hen? Alt parkour for en... Så er den inde i en husnæve. Skal man bare ind, eller hvad skal man? Altså, hvis det ikke er inde i husene. Dumme mapmaker. Kan man holde 10.000 nu? Hvor skulle jeg vide det fra? Ej, men altså... Men der er det her... Hvis det her map, det er fra sidste sæson... Så UFO heller ikke med. Hvilke køretøj mangler jeg så? Har jeg så glemt? Men det kan også godt, at man bare kan holde 10.000 nu. Jeg ved det ikke. Så det er jo 3-3. Det... Ej, men altså... Det er jo ikke så godt, faktisk. Hvordan kan spille Fortnite her, det er ingen idé om. Altså, det er jo sådan noget, det er jo bare rent gæt, det her. Det er sikkert... Ej, nu kommer jeg jo i minus. Sikkert 5 millioner. Okay, så er det et dropper map. Lidt julet, det her. Like... Okay, man skal bare... Okay, jeg tænker, man skulle lande på et eller andet. Okay, så jeg skulle bare ikke give det hul der, så er jeg klart. Nice. Det ser jeg faktisk. nej. Ja. Men sådan havde jeg det også med mine egne eksamener. Det var bare, det skulle bare lige bestå. Det var fint. Der er ingen grund til at gøre med ud. Det. Det var det første game mode. Det var Save the World. Det var det oprindelige. Light and Dodge. Hvad er han da? Wait, what? Og skal crouch? Ah. Jeg kan godt mærke, at Lightning spiller crazy, fordi jeg er godt nok ikke særlig... Skulle jeg op på den der, måske? Det kan godt være, at jeg skulle det.
Perfekt dodge. Den er den rigtige. Hvis han snyder mig. On. Wait, hvorfor den bytter rundt? Den skifter! Ej, men... Så skifter den ikke nu. Den er ikke skift. Skift. Tak. Det er løgn. Nej, nu er skift. Ikke lige det her. Ja, ja, ja. Åh, jeg fik den rigtig. Let's go. Godt spørgsmål. Nej, det er heller ikke lidt. Men jeg har også spørgsmålet. Nå, det var det Save the World. Okay, så det må være 4 for 4. Er 4 rigtigt og 4 forkert? Er det ikke sådan? Tror jeg. Jo, det må det være. Skal jeg ud? Okay, you spin me right round. Der er ikke så... Der står ikke engang, om, altså sådan, om jeg får karakter eller noget som helst. Det gør jeg ikke. Okay. Return to Island. Middel. Altså... 50% rigtigt. Så er det forkert. Middel er det ikke 7. Men 4 og 7. Det er jo ikke... Altså, det er jo godt, hvis man... altså, jeg fik 7 i... Og 4 i for eksempel tysk og dansk og... religion og sådan noget. Ting. Så, altså, det er nok ikke dumt. Altså, når man tænker på, hvor meget Fortnite jeg har spillet, så er jeg måske håbet på, at jeg måske klarer mig lidt bedre. Men... Det var også nogle dumme spørgsmål, synes jeg. Ej, det var det ikke. Det var faktisk bare... Jo, den der med, hvor mange der spillede, eller mange aktive brugere der var, det er jeg jo ingen idé om. Og så ved jeg faktisk heller ikke, hvad sæson det her det er lavet i. Så det der med guld og med køretøjer. Men hvis det er, at det er lavet i sidste sæson... Nej, to sæsoner siden. Hvorfor... Hvilke køretøj mangler jeg så? Jeg kan ikke komme på. Helikopter. Jeg mangler helikopter. Ah. Hvis jeg nu havde lavet den for... Altså vidste, at det var den sæson, så havde jeg jo forkert med antal køretøjer. Men så havde jeg nok rigtigt med guld. Bum. Ja. Jo. Fordi jeg er med på den her video. Hvis du kunne lide den, så smid den meget gerne et like og abonner på kanalen. Og så må jeg også skrive ned i kommentarerne, hvor mange I havde rigtigt, hvis det var. Okay, I kan jo selvfølgelig se, hvad jeg har svaret, så kan I jo så sidde ved bagklog og sige, at I får alle rigtigt. Men I kan også være ærlige, og så kan I gætte med. Jeg kunne gætte med og se, hvad det var, I fik. Altså, ja. Yeah. I kan nok godt gøre det bedre end mig. Det var altid noget. Men ja, i hvert fald, I må have det rigtig, rigtig godt. Og vi ses snart igen. Hej!